Når føreren sætter køretøjet i bakgear, viser kameraet på bagagerumsklappen et billede af området bag køretøjet på multifunktionsskærmen. Den blå drejemåler på skærmen viser dig køretøjets bane i forhold til rattets position. De farvede linjer på den faste måler viser dig afstanden bag køretøjet. Grønt for en forhindring ca. 150 cm væk. Gult for en forhindring ca. 70 cm væk. Og rødt for en forhindring ca. 30 cm væk. Bakkameraet gør det også muligt for førerne at identificere elementer i bevægelse bag køretøjet. Systemet aktiveres fra multifunktionsskærmen. Og billedparametrene kan justeres.